Anton, kom. Kom, Anton. Hej Sansom, og hjertelig velkommen til den her video. I dag, der skal ud og træne agility med Anton. Jeg har lavet video med Anton før. Han er så vokset lidt nu. Og blevet lidt bedre til agility. Tror jeg. Men ja, tænker bare, at vi skal gå i gang. Huh? Og nu selvfølgelig nogle godbidder, så når han klarer det godt. Ikke også? Ja. Nej. Anton. Kom her. Dygtig. Hvor er du god? Au. Det var godt. Hvor er du dygtig. Det var godt. Og vi så springer lidt op. Nej. Det var godt. Var du god? Ja. Ja, du er meget dygtig. Det var godt. På rødebund, ja, du er meget, meget dygtig. Ja. Det tænker. Vi gør det lidt svært for dig i dag, men ja. Du skal jo det her på et eller andet tidspunkt. Ja. Vi starter med det her. Med den der. Dygtig. Nej. Der. Og der. Hvor er det god. Det er godt. Jeg får to gode. Men hvad med at spise din hånd? Meget, meget, meget smukt. Meget, meget. Kom, kom. Du er eddermame en doven, du er. Jeg håber, du ved det. Ja, ja, ja. Dygtig. Kom lige herovre. Jeg vil så tage pænt. Du sidder som en frø. Kan du tage pænt? Tag pænt. Ej, du er bag. Hvad siger du, du tager pænt? Ja. Du skal til ben. Du skal til ben. Ja! Ja! Du er god. Og tag ben. Hvor er du dygtig? Jeg synes, vi burde give ham en klap selv. Okay. Ej, nu går det da helt galt. Seriøst. Kan du have en godbid? Så skal du over hurtigt. Du ved, hurtigt. Altså sådan løbe over. Ikke gå over. Huh? Jeg tænker, at vi så småt begynder at rydde op. For han er ved at blive træt. Du har næsten ikke lavet noget. Nå. Det var simpelthen alt for i dag. Tusind tak for, at I så med på den her video. Anton, han var lidt doven her til sidst, men også begyndt at blive lidt varm nu faktisk, selvom det ikke ser ud til. Så er der ikke så meget mere at sige, andet end at vi ses i næste video. Hej.